ja, det er en mega god transition, sådan der. Ja, sådan er det i gang. Okay, hej vlog og velkommen. I dag der rejser mig og min klasse til sådan Island og sådan noget der. Hej vlog, nu skal vi til i security. Jeg tror man kan købe det. Jeg har lige brugt 400 kroner. Så vlog, nu har vi sådan der været herinde og købt åndssvagt mange ting i forhold til at det er en freaking uge vi skal være afsted. Jeg ved ikke rigtig hvad jeg skal sige. Vi prøver lige at finde vores klasse, fordi vi er rimelig lost fra dem. Og Gucci gang. Stupid. Go crazy, go stupid. Hey. Go crazy, go stupid. Så vlog, det er lidt pinligt. Hej, nu er jeg også vlogger. Nu er jeg sur. Du kan vlogge lidt for mig, okay? Okay, status der er Silke, hun vil jo bare gerne have alt muligt i den her Arke-butik. Nej, og vi skal dårlig til vinkel. Ja, men hvis du ikke er hurtigt nok, så står jeg her ikke. Hej Mie. Hvad synes du om det? Ikke særlig godt. Hey vloggen. Hey vloggen. Hej sammen, velkommen til min vlog. Nu er vi landet i Island. Hej vloggen, det her det er så hvad man kalder sådan artsy-fartsy montage. Så det kan I jo bare nyde. But nothing breaks like a heart. Do you enjoy? Yes. Nej. Bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Vi er pt. i Reykjavik. Ja. Ja. Hej vloggen. Vi er ude at handle, og jeg har fundet en baguette til 15. Billigt, godt og dejligt. Hej vlog. Jeg tænker lige, jeg vil vise jer badet. Så har man en stol her, hvis man bliver træt af at stå i badet. Så har man sådan en fin lille shower her. Der er ikke nogen lås eller noget, så vi kører bare fuld kommando. Det er dejligt. Kan vi få en dance session? I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached. Okay, hej vlog, velkommen. Vi er altså landet i Island nu. Vi har et rigtig godt værelse, der er rigtig godt sådan instalys og sådan noget. Vi er i Vi er i værelsesgrupper. Jeg sover oppe. Jeg sover her faktisk. Julie sover der. Kat sover der. Jeg sover der. Ja, du sover helt derovre. Jeg sover der. Jamen, jeg sover Du sover der. helt derovre. I got the horses in the. I kan lige prøve at se vores view. Det er selvfølgelig noget lortvejr, men sådan der. Der ligger et casino hernede. Så har vi lige noget thai mai. Mai thai. Er det ikke en bager hernede? Jo. Hvor sagde du pizzeriet lå? Det er lige derovre, det der. Det er Virus Pizza Det derovre. med Pepsi. Er I okay? Nej. Jeg skal faktisk have det mere. Hvad siger du?
Fuck, det bliver godt det her. Fuck, det bliver godt det her. Det bliver fucking godt. Mille? Hvor mange Mille står den på? Det er jo det, han er det, ikke? Ja, det ved jeg godt, jeg gør. Hvor er det fucking. Ja, så tager du her, han. Skal vi bare stoppe nu? Det er så vigtigt her, Birk. Du kommer til at ligne en munk. Det er sjovt. Nej. Så kalder vi dig Arne. Vi kan altid lide det. Han er blevet munk. Det kommer lige om lidt. Det er et stødsug, fordi han turer så meget kort. Jeg tog den stille for helvede. Jeg har totalt underlig krop. Jeg filmer altså lige nu. Hold kæft! Amalie, det skal være den anden vej. Luk røven, eller du får noget op i den. Du er så sej, Celine. Åbn lige op. Hallo, kan I ikke lige vente? Birk, er du tilfreds? Jeg er støvsug lige først.